Vi skal have film på her. Vi følger kuglens vej gennem krattet. Og dukker op inde på tørgraven om afsvært hårdt. Og her, der ligger den. Ildemands kugle. Nej, du skal ikke stå der, jeg skal lige gå den vej der. Jeg vil et godt råd, jeg vil tage en større kølle. Jeg vil låne en masse, så og banke til. Men med sin egen kølle, ikke? Nå, ja vel. Nu kommer den. Vi skal nok herover af. Fordi jeg lover ikke, jeg har helt kontrol over det. Man flytter sig, når man står i banen, fordi hvor ofte sender folk... Åh, det er stort, mand!